gøre meget mere brug af de digitale og sociale medier. Vi har jo internettet og det, som de muligheder, det giver. Og måske skal vi om forrige år til at gennemføre vores folkeafstemninger eller vores valghandlinger på internettet. Men altså, selvfølgelig betyder det jo, at alle skal have en computer for at kunne gennemføre dette. Altså, nu nævner du selv, at vi måske bliver realistisk snart, at vi kan afgive vores stemme via internettet. Jeg så forleden dag noget, som glædede mig på Telepost hjemmeside. I forhold til de brevstemmer, men også i forhold til stemmesedlerne, der har Telepost jo selvfølgelig haft en masse arbejde at gøre i forhold til at bringe valgsedlerne ud. Man har brugt fly, hundeslæder, joller og skibe og helikopter og jeg ved ikke hvad. Men altså i forhold til, at det har været en stor opgave at skulle sende alle stemmesedlerne ud, jamen så er det jo sådan set lykkedes dem. Og vi hørte for eksempel også, hvordan man er omvejer over isen, og også med helikopter og hundeslæde, og så helt hen til iskanten for at aflevere stemmesedlerne til et bestemt sted. Det er jo herlige forhold, kan man sige. Og det er jo også beundringsværdigt at tænke på, at de inden for meget kort tid har kunne gøre det og realisere det, så alle er med. Og det er jo til trods for, at vi sidder her og er så utålmodige nu. Altså jeg plejer at sige, at lige så hurtigt vi fik computer, og også da vi fik internet, jamen det er noget, som Grønland vil få en masse glæde over. Det viser jo eftertiden jo også, at det er. Altså hvis vi kigger på andre lande, er det valg til præsidenter i USA, eller er det præsidenten i Frankrig, eller den danske statsminister, de er også flittige brugere af deres sociale medier og Facebook-sider. Og man har lavet en undersøgelse, som siger, at 67% af den grønlandske befolkning benytter sig af Facebook, selvom man ikke kan se, hvem de enkelte er. Men man kan se, at rigtig mange bruger Facebook, og at der er flere og flere, der sætter sin lid til at sprede deres budskaber ud via Facebook. I forhold til USA's præsident Trump, som er en flittig bruger af Twitter, er det troværdigt? Og jeg hører, at vi hører jo indimellem, at han har skrevet noget, som man har slettet igen. Altså det er nok det er muligt, at han selv bruger, med mindre det er en, han sidder sammen med, som gør det for ham, men han har altså en direkte kanal til vælgerne. Altså da man ville angribe Syrien fra USA's side, jamen så har jeg hørt, at der sad en masse mennesker rundt omkring og holdt øje med, hvad der kom ud på Twitter, fordi det var det sted, man hørte de her nyheder allerførst. Altså Twitter bliver jo brugt allermest på verdensplan. Men altså i rigtig mange lande er det Facebook, der er den, man bruger mest. For eksempel Instagram og Facebook, det er altså nogle af dem, der bliver flittigst benyttet. Hvis vi lige tager hjem til Grønland igen. Vi har jo også nogle politikere, som er rigtig gode til at benytte sig af forskellige medier og platforme. Altså det for eksempel Doris Jacobsen Jensen, hun har lavet små videoklip, og hun er flittig bruger og bruger det som til at sprede sine budskaber ud.
batter det noget? Ja, altså, de viser jo sådan set, hvad den enkelte person vægter, og hvilken person hun er, eller han er, og hvad der rører sig hos personen. Og hos nogen tager det kejler, og andre kan rigtig godt lide, at politikerne har deres personlige holdninger, de kommer ud med. Og det er klart, at de enkelte bruger dem til at promovere sig selv. Og mens vi venter på Sisimiut, resultatet, skal vi lige have et humoristisk indslag, som ikke bliver oversat. Naalagaaffinngorniar qangali naalagaaffik pissaanerlunna alannassuserlummaani pigiuagarput haansip nalaannili taammanikku haansi nunatsinnutikip ajoqersuiniarlunigo haans iigip kingornuna atermi haansi taamaakkami naluara Doris. Politikkikut anersaat ilisarisilaarisiginnaartuma. Politikkik anersaara. Politikkik anersaara. Stormi. Surattuuna. Anerlerunnaartissinaaviu. Illimmi. Ua nalua. Politikkut anersaat qaluttualaaru. Sukku anersaaq. Politikkikut anersaat oqaluttuarilaarsinnaaviu. Aapquilaqtas politikkik anersaaqarpuut sileqatigisitsuningaanni kikutaarminisaqartitaassisnunatsinni. Tassa ikiuiumattuneq imminutunniussimaneq taanna taaluarmeeqqanut inuusuttunut ummateqarnera taanna annertorut. Maanipu kangissinni partiinalera. Ilisianersaarsi kalaalerpaluttoruissuu. Taamaaruakkavit tassa kissarnerit maluilaassavara assusakkortugu. Naalagaappi pitsaanerti naalannattuterti. Eqqittilikki qinarumaarpaa. Ediwami. Tumatumila qiyamilaartipamma. Hallo Kai Peter. Hallo. Atassum anersaat oqaluttuarilaaru. Kuutsi atassutaawo. Kuutsi atassutaamma atassummiippunga. Ilumarluinnerpu ila. Kikkullun taampeaarfissaqaramik. Kisami hansi qaangissavaqput. Tässä illit anersaarsiorfiigutsugi maa taannaguneqarsinnau taamaattumik illit kliaruyaatuna. Hans Iged. Hans Iged. Qannartunappaassuaveerussianigorluariullumikkuullumit taama pingaaruteqartisissumi. Qianarlu kiinukingullu naassangitsumi. Siumut. Asset. Asset qaanulio. Atuagaqunna asset qaavannuileriarukku. Naalagaffi. Pissaanerlu naalannassuserlu. Naassaangitsumik. Amen. Ungaunippo. Paarinneqarput.
qaqatsiner ilaatiudaama nukittorsaattajummarpo nukittorsaattajуарнарпу isusipasavaatit илиссилу Sisimiormiut taskisittisaataat nammasilivissagunarluarput kisian pisortatigortumik tas pisariaqaratsigit tas taakkua utaqqivagut. På plads, men de skal altså fremkomme officielt, så vi har lige et lille indslag fra Nordgrønland. Selvfølgelig i starten at skulle stå foran 14 politikere, det er noget nyt, men det vender man sig også til. Hvad er med, Salome? I har lige været færdige med live debat i Sisimiut. Hvordan var det? Det er dejligt, jeg har lettet, men debatten gik også rigtig, rigtig godt. Og det er måske første gang, vi hører et publikum, der er så højlytte. Eller i hvert fald være til stede, hvor publikum var så højlytte. Det kan godt se ud som om det er meget nemt, når man er tilskuer fra tv eller fra tilskuerpladsen. Men hvad er det, der gør, at det er... Man skal være opmærksom på, jamen altså tiden løber jo hurtigt, og man skal prioritere, hvad det er for nogle spørgsmål, der skal stilles. Og hvis man skal sådan styre det, hvordan er det, hvad er det lige, man skal være opmærksom på? Det er selvfølgelig, at spørgsmålet bliver besvaret, og selvfølgelig også, at man overholder de minutter, der bliver tildelt, og at partierne også kommer med en klar svar, for de har nemt ved at gå over i andre emner. Brian, hvad laver du? Jeg er i gang med at samle kabler. De mange forskellige udstyr, I gør den klar til de her live debat udsendelser. Hvordan foregår det? Den første dag er altid udfordrende. Der er rigtig mange udstyr og redskaber, der skal på plads og skal sættes sammen. Så næsten en hel dag går vi på at sætte op og gøre udstyret klar. Og anden dag er det måske en halv dag, det går med. Hvad er de største opgaver for teknikerne? Det er lydområdet. Det er det største område. Det er rigtig, rigtig mange mikrofoner, der står åbne, og vi styrer selv lyden, og tolkenes lyd skal selvfølgelig også koordineres. Du har jo været under nogle rejser ved lignende samlinger. Hvad er forskellen den her gang? Måske at vi er færre til at løfte opgaverne. Det er forskellen. Nu er vi for eksempel færdige her i Sisimiut. Hvor lang tid tager det for jer at pakke alle de her redskaber ned og udstyr? 1 time. Så det tager ganske betydeligt kortere tid at pakke det ned igen. Ja. Kim, du har været koordinator her under valgkampen, eller valgdebatterne. 553 kilo skal fordeles på 10 personer, og det skal koordineres, og destinationer, vejrforhold, tidsplanen,
rammerne, vi skal arbejde under, og medarbejderne skal også være udhvilede nok, og alle de her ting skal gå op i en højere enhed. Det er en hel masse små reb, der skal danne et stort torv, og for at danne rammerne, som er sikre. Hvorfor er det så nødvendigt med så mange medarbejdere? Jamen altså, som I kan se, så er der altså også journalister, men journalisterne skal også koordineres. Der er en leder af journalisterne, og der er også udsendelsesleder, og hvis der sker et eller andet, der skal man også være sikker på nogle ting og sikkerhedsmæssige forhold. Og vi prøver selvfølgelig også at samarbejde med de steder og lokationer, hvor vi kommer hen. Ilulissat, Asiat og tilbage, og vi rejser også sammen med 2 tolke, eller i hvert fald en af dem, og en tolk også i Ilulissat og i Asiat, og her i Sisimiut, så der er rigtig, rigtig mange ting, der skal koordineres. – 42. Der er en del bagage. Her fik vi et lille indslag og få set nogle af de erfaringer, vi gjorde os, og de oplevelser, vi havde fra Nordgrønland. Vi afventer stadigvæk tal fra Sisimiut, så vi har et lille indslag, og vi har en kollega, som har besøgt Simon Simonsen i Qaqortoq. Lad os se den igen. Ja, Simon Simonsen. Det er vist første gang, du stiller op til Inatsisartut-valg. Ja, det er korrekt. Derfor er det også spændende også for mig i dag, valgdagen i dag. Jeg ved, det er rigtig spændende for mange. Man er sådan helt på bar bund, når man stiller op for første gang. Man er lidt usikker på, det er sådan nationalt at være med til at skulle løfte en hel nation på en national plan. Det er selvfølgelig også spændende. Der var rigtig mange foran forsamlingen, og jeg så jer ved flere lejligheder. Ja, selvfølgelig fik vi uddelt noget kaffe og stå og snakke og ønske dem et godt valg, og det benytter man sig af langs hele kysten. Der synes jeg egentlig, at det er en rigtig god tradition, og det er også dejligt for vælgerne, at de også får mulighed for at møde kandidaterne, og det benytter de sig også flittigt af, og det er opmuntrende. Tror du, det gavner? Jamen, det kan da godt være, det gavner. Måske det gavner. Så indimellem er der også nogen, der dukker op til valgstederne, eller på valgdagen til valgstedet, hvor de stadigvæk er i tvivl om, hvem de vil stemme på. Og til den aller sidste sekund, så har vi altså også mulighed for også at prøve at få en lille indflydelse på det. Jeg ved ikke, om det gavner, men altså, det håber vi da selvfølgelig alle sammen på, og vi håber da selvfølgelig også på de vælgere, at vi kan jo også mærke på dem, at der er flere forskellige, de går rundt og lige snakker med nogle kandidater, måske de er lidt i tvivl, og så kan de beslutte sig sådan hen på vej ind til valgstedet og stå og snakke med forskellige kandidater. Hvordan vil du vurdere valgkampagnen er gået? Altså jeg synes her i Sydgrønland, der er perioden og valgkampagnen gået rigtig, rigtig godt. Altså der har været rigtig store og tunge emner og rigtig mange emner, som også man har udvist interesse for. Jeg synes egentlig også, at det er lidt ærgerligt, at der har været noget tilbagegang her, men desværre er der også i forhold til for eksempel de trafikale vanskeligheder. Vi fra Qaqortoq har for eksempel ikke haft mulighed for at besøge bygderne, og selvom der også er mulighed for at komme til de små bygder, så har vi altså heller ikke Abelutok for eksempel, der har vi ikke haft mulighed for at nå frem, desværre, på grund af vejrlige forhold. Og naturen og storis og lignende, det er altså ting, der virkelig er
bestemmer over vores hverdag. Men jeg synes generelt, at valgkampagnen er gået godt, og alt det er foregået på en god måde, og det er selvfølgelig også spændende, og det er også dejligt, at vi indimellem kan være uenige og skændes lidt, men hvor vi fremkommer med de ting, hvor vi er forskellige, det er også spændende, og det er også nogle af de ting, som borgerne og vælgerne også efterlyser, hvor de gerne vil høre, hvor det er, vi er forskellige fra hver andre, så der er også til hverdag, hvor vælgerne kommer frem med nogle inputs, og det tager vi imod. Og det er også dejligt. Altså det er, hvor I måske ikke lige har haft mulighed for at nå frem. Hvad vil der så ske her? Jamen altså, det vil være ærgerligt, hvis de vil undlade at afgive deres stemme, fordi vi ved jo, det er også utroligt vigtigt for nogle vælgere, at man er der ansigt til ansigt og kommer til deres de steder, hvor de bor, og jeg har jo været med under flere forskellige vælgermøder med mere, så det er utroligt vigtigt, at man også dukker op og er der fysisk og sidder og snakker med den og taler med den face to face, så det er utroligt vigtigt, og jeg synes egentlig også, at det er meget spændende at høre, hvad det er, de har at sige. Og det gælder hele langs kysten, det tror jeg, men jeg er da glad for, at der har været nogle medkandidater i Nanortalik, som ved held faktisk har haft mulighed for at nå helt frem hen til Abeletor. Så det er dejligt, at de også har fået mulighed for at komme hen og mødes med vælgerne face to face. Ja, jeg kan se, at du følger nøje med, og vi kan se, at der er nogle temaer, de også kører i udsendelserne. Ja, selvfølgelig. Siden mine unge dage, siden min barndom, min far var også dem, der fulgte meget godt med i de forskellige, i spænding med de forskellige valgresultater. Så jo, jeg har også bemærket, at jeg selvfølgelig også har arvet den tradition, og siden mine unge dage har jeg også fulgt med til den bitre ende, langt ud på natten i mange, mange timer ad gangen indimellem. Så det er altid spændende at se slutresultatet af en valg, der er i gang. Så selvfølgelig, og det er selvfølgelig også, når man selv har været med til at løfte opgaverne, så er det altid spændende at se, hvor vi måske kunne have gjort det bedre, og hvor vi skal gøre nogle ting, og vi skal indføre nogle forbedringer, og vi bliver lidt klogere på os selv. Så det er altid spændende. Ja, tak Simon Simonsen for, at jeg kunne interviewe dig ganske kort. Tak i lige måde. Ja, vi er lige ved at være færdige. Og her på falderebet, så har vi altså også et indslag. Kim Kielsen, formand for parti, og så Olsvig, som også er formand for parti, der har man fulgt med i, hvordan de er foregået på valgdagen. Hos Inuit Ataqatigiit, der har man spist morgenmad. Selvfølgelig har vi haft travlt de sidste mere end 6 uger, så der er masser at rydde op og gøre ved. Men altså, vi har også haft kaffemik uden for valgstedet, og jeg har også bagt nogle boller, som vælgerne kan spise. Og her til morgen, da valgstedet åbnede, var formand for Siumut, Kim Kielsen, også her. Jamen, jeg følger jo altid med. Hvordan havde du det i morges? Jamen, jeg havde det fint. Og i forhold til de forskellige vælgermøder, der har været afholdt forskellige steder, så mener Sara Olsvig, man sagtens kunne beskæftige sig mere med forhold for borgerne. Altså, vi har snakket om mange vigtige ting. Jeg har selvfølgelig savnet lidt af det, der vedrører borgerne og levevilkårene. Men det er dejligt, at vi har været lidt rundt. Siumuts formand er rigtig glad for det, som Siumuts kandidater har fremvist her under valgkampen. Og nu er det jo så op til vælgerne at afgøre, om de gav nok og tilstrækkeligt.
Hvad regner I med bliver resultatet? Jamen, vi regner med at blive sejrherre. Jamen, jeg har gode forventninger, og vi skal selvfølgelig altid respektere vælgernes dom, men jeg glæder mig til at se resultatet. Nu har vi lige set de to store partiers lederes morgen. Hvis I skal pege på de forskelle, der er på de to partiledere, hvad vil I så pege på? Altså, hvis vi ser på de sociale medier, så har Kim Kielsen ikke benyttet sig særlig meget af det har jeg bemærket. Og jeg har også lagt mærke til, at han måske har været på små besøg hos fiskerne eller på en virksomhed. Altså på den måde, der har han måske markeret sig lidt mere. Mens Sara Olsvig har været meget mere markant i forhold til hendes brug af Facebook. Sten Lund, hvad mener du er forskellen på de to partiledere? Jamen, jeg synes, der er flere forskellige forskelle, man kan pege på. Måske har Kim den der mandige fremtoning, han har. Og også det, at han ved, hvornår det er, at han ligesom skal skærpe tonen og variere sin fremtoning, mens Sara Olsvig selvfølgelig har beskæftiget sig meget med de sociale forhold. Og det har hun beskæftiget sig meget mere med, og også fulgt op på tingene. Altså i forhold til, hvilke uenigheder der egentlig kan være under debatterne, kan det måske betyde, at vælgerne allerede har besluttet sig for, hvem af de to stemmerne skal gå til. Men det får vi jo at se, når vi ser de færdige optalte stemmer, især når vi skal se på de personlige stemmer, der er afgivet. Altså hvis vi ser på det lederskab, som de to mennesker har udvist, hvad er så forskellen på dem? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke samarbejdet politisk med Kim Kielsen, mens han var leder af Naalakkersuisut. Magdalena Bentzen. Uden tvivl, så er der forskel på, at den ene er en kvinde, og den anden er en mand. Og med udgangspunkt i det, og måske fordi jeg selv er kvinde, så synes jeg sådan set, at de budskaber, Sara Olsvig kommer med, måske var lettere forståeligt, og også at hun forklarer bedre. Og det ser også ud til, at hun måske har en lidt mere åben tilgang til at evaluere på tingene. Mens Kim på en eller anden måde, så er det som om, at når han har besluttet sig for at gå den vej, jamen så virker han som om, at der er ikke mere at snakke om, fordi han har besluttet sig. Nu har vi set det humoristiske indslag, hvor der kom nogle spådomme om, hvordan og hvorledes. Kan I komme med en spådom om, hvem der bliver leder af et Naalakkersuisut og en koalition? Goobik, det største spørgsmål, eller åbne spørgsmål, der ikke er besvaret, mellem de der partier, er spørgsmål om, hvem
der lægger ud med at forsøge at skabe sig et flertal for at kunne danne en naalakkersuisut-koalition. Der står jo ikke i nogen lov eller regler om, hvem og hvordan og hvorledes. Men vi har jo i mange år haft tradition for, at det største parti er det parti, der tager teten i forhold til at begynde at gå i politiske forhandlinger med andre partier om eventuel dannelse af en koalition. Jeg synes, det er utroligt svært at pege på enten den ene eller den anden. Og jeg må gentage, at når tallene er så tætte på hinanden, og stemmefordelingen er så tæt, jamen så kan få stemmer ændre balancen utrolig meget. Og som partileder, så må det altså være utrolig spændende. Jamen altså, de må jo holde øjnene stive og åbne, indtil det hele falder på plads. Altså, det er som om, at kan vi sige, at vi her i løbet af aftenen er blevet splittet, eller mangler vi noget, der kan samle os i Grønland? Gobi? Altså, de sidste 2 års tid, synes jeg, det har været mærkbart, at ikke alene blandt politikerne, men også blandt befolkningen som sådan, er en masse mennesker, der føler sig overset og ignoreret. Og det er blandt andet også derfor, at man indimellem kan se, hvor meget vrede og aggression der er i de debatter, der bliver ført på de sociale medier. For eksempel med hårde udfald over for hinanden. Men jeg har så også bemærket, at der er en vis holdning i forhold til, at hvem der er mere, undskyld udtrykket, røvslikkere frem for andre. Og det er jo et tegn på, at vi ligesom mangler et fælles platform. Fordi det altså også har visse konsekvenser at have sådan en fremfærd. Vi venter stadigvæk på de sidste resultater, og når vi ser på dem, så kan vi jo så begynde at se på, hvordan mandaterne falder ud. Hvis vi ser på de tal, vi har foreløbig, hvordan sker tingene så? Jamen, det er DONS-metoden, der bliver brugt, når man skal beregne mandater. Altså, det er jo i andre lande, man også bruger beregningerne efter DONS-metode i forhold til, hvordan og hvorledes man får placeret og stemmefordelingen, og også hvilke partier der får, og så hvem der så blandt de enkelte partier får flest stemmer og så videre. Og på den måde så betyder DONS-metoden jo sådan set, at man for eksempel kan være i et parti, hvor man skal op på et samlet partistemmetal, som ligger på omkring 700 et eller andet. Altså hvis der var 25 personlige stemmer, men hvis der har været mange partistemmer direkte til partiet, jamen så kan det jo sådan set betyde, at en, der kun har fået 25 personlige stemmer, kan blive valgt ind. Jamen det har vi jo set
flere gange, altså at hvor enkelte kandidater har fået meget få personlige stemmer, men fordi at partiet, som vedkommende hører til, har fået mange stemmer, jamen så kan man godt blive valgt ind. Altså, hvis det er, at en enkelt spidskandidat har modtaget rigtig mange personlige stemmer, jamen så kan det også betyde, at den inden for samme parti, som har fået få stemmer, at vedkommende også kan komme med ind, fordi ham, der er stemmesluger, kan trække dem med få stemmer med ind. Jamen, hvordan er det egentlig at vinde og være sejrherre ved sådan et valg? Jamen, det er selvfølgelig både glædeligt og dejligt, men det, i samme sekund, så går det også op for en, at det er et meget stort ansvar, man påtager sig. Altså den nat, hvad der sker i løbet af natten, jamen det skal man allerede have lagt sine tanker på plads i forhold til, hvad der skal ske dagen efter. Også fordi, at man som stemmesluger bliver overrendt af journalister og bliver ringet op og gjort ved. Altså det der med, kan du huske, hvordan det var i de processer, du har været med til, da du var politiker og i sidste ende blev sejrherre? Jamen det er jo, det er ikke pebernødder, vi snakker om, og det er ikke småting. Og vi skal også huske på, at det var Inuit Ataqatigiit, der som det eneste andet parti kom til at stå i spidsen for Naalakkersuisut-koalitionen, mens det traditionsmæssigt altid har været Siumut. Altså den status kan vi jo alle sammen huske. Og du siger jo selvfølgelig også, at du måtte påtage dig et ansvar dengang. Hvem tænker du på i forhold til i dag? Altså, hvad synes du er det vigtige? Er det sammenhold i Grønland, eller er det enkelte kandidater, du vil pege på? Altså, jeg kan selvfølgelig prøve at indgå et samarbejde med andre partier, blot for at gennemtrumfe mine egne mål og mine politiske mærkesager. Men altså, det sker jo aldrig, fordi politik er jo i virkeligheden kompromissøgende, og også hvordan og hvorledes man kan vurdere tingene for, hvad der er realistisk, også i forhold til, hvornår ting skal ske, og om der er økonomi med. Der er jo en masse ting, som man kan ikke bare komme med et entydigt svar. Der er mange ting, der spiller ind. Jamen, skal man absolut samarbejde med dem, man er tættest på? Jamen, selvfølgelig. Men dengang, så fandt vi det utrolig vigtigt, at det ikke betød fyringer fra forskellige arbejdspladser, så folk havde tryghed i arbejdet, og også fordi vi på daværende tidspunkt også havde en økonomi, vi skulle passe utrolig meget på. I løbet af aftenen her, der har vi blandt andet beskæftiget os med de budskaber, som politikerne har haft over for vælgerne. Kan man forestille sig, at vælgerne vil holde specielt øje med et specielt emne, der har været højt oppe og blevet debatteret meget under valgkampen? Magda? Jeg kan ikke huske det, der blev sagt så soleklart, men i forhold til min opfattelse, hvis man skal respektere medbestemmelse i demokratiets navn, så betyder det selvfølgelig ikke, at man skal fremlægge alt i detaljer. Men det handler jo om at få drøftet igennem, hvad det er for et fundament, man skal have på plads, for at man kan indgå en eller anden samtale. Men det betyder også, at det er vigtigt, at man får på en forståelig måde det der forklaret over for vælgerne.
Fordi hvis man har under en valgperiode sat sig for at realisere nogle ting inden for et område, og hvis ikke vi ligesom minutiøst bagefter også bliver informeret om, hvordan og hvorledes processerne sker på de enkelte emner, jamen så kan vælgerne og befolkningen mangle den del af processen. Så det skal vi huske på. Betyder det, at når folk bliver forklaret, at selvom at det betyder værre eller forringede levevilkår, betyder det så, at vælgerne måske nemmere kan godtage nogle ting, fordi de har fået det forklaret? Ja, sådan kan det jo godt være. Og når vi for eksempel hører, hvordan og hvorledes man har prioriteret inden for de enkelte områder og inden for de enkelte partier, så kan vælgerne selvfølgelig sige, jamen jeg er ikke enig i det parti, som jeg plejer at stemme på, fordi de har en anden prioritering, end jeg synes, så derfor kan man godt flytte til et andet parti. Men nu har vi altså et forhold mellem vælgerne og også politikerne. Hvad er det, man skal passe på i forhold til, at kløften bliver for stor? Jamen, man skal virkelig passe på, at kløften ikke bliver for stor. Fordi uanset hvem der ønsker at stille op, alle har jo mulighed for at være valgbare. Og hvis ikke vi følger med og bliver inddraget i de indre processer, jamen så kan det jo gå ud over medbestemmelsesretten hos befolkningen. Vi venter stadigvæk på tallene fra Sisimiut. Vi skal lige se et lille indslag fra Maniitsoq. Vælgerne i Maniitsoq har set frem til dagen i dag. Og hvad mener kandidaterne her? Jamen, jeg er utrolig spændt, og jeg bliver mere og mere spændt, som aftenen skrider frem. Og selvfølgelig vil vi stå her uden for valgstedet og byde vælgerne velkommen og give dem kaffe, og vi byder dem velkommen til at være med. Jamen, vi holder en lille kaffemæk her uden for valgstedet, og der er folk hele tiden, der kommer forbi. Så alle partierne er repræsenteret her omkring den gamle kirke. Vi deler bolsjer ud og små badges. Og badgene, jamen de røg med det samme, og der er kun lidt bolsjer tilbage. Og de kan rigtig godt lide Atassut-bolsjerne. Det er også kutyme, at partierne har valgsteder og valgcentre, og finder sammen og følger slagets gang. Og her fortæller de enkelte, hvor de rent fysisk befinder sig her til aften. Hvor mange stemmeberettigede er der i Maniitsoq? Spurgte vi valglederne om. 1922 stemmeberettigede er der i Maniitsoq by. I Qaqortoq er der 233, i Adamik 137, og i Narsarsuaq 62. Og det er 2.354 stemmeberettigede i Maniitsoq og bygder. Vi bliver nok nødt til at sætte det næste indslag på igen, fordi vi ikke har fået de officielle tal endnu. Lad os se, hvad der er sket i løbet af dagen i Asiat. Hvem har du stemt på? Jamen, jeg har kunnet se, at det parti, jeg har stemt på, at de har kunnet løfte det, de lovede os.
Lige så vel som der også er blevet løfter om forbedret borgerservice. Jamen, jeg har sat mit kryds på den, som jeg synes kunne være til gavn for os her i Nordgrønland. Jamen, jeg ønsker at være med til at forbedre forhold for befolkningen og bedre levevilkår. Så det har jeg stemt ud fra. Jamen, jeg synes, det var nogle flotte mål, de havde sat sig. Men der er selvfølgelig også nogle kandidater eller nogle folkevalgte, som flytter fra et parti til et andet. Og jeg håber da, at den, jeg stemmer på, er en, der vil blive der, hvor vedkommende er. Jeg har stemt på Inuit Ataqatigiit, fordi de har nogle meget klare budskaber og også et klart politisk program. Jeg synes, at Inuit Ataqatigiit har haft været de allerbedste under valgkampen, og de er også klar til at realisere de ting, de siger. Jeg synes, at alle partierne sådan set har gjort, hvad de kan, og har gjort, og nogen har gjort det bedre end andre. Jeg synes, at der er mange kandidater, der er kommet med interessante ting, og de ønsker alle sammen at arbejde for nogle gode ting, men jeg holder fast i de partier, jeg plejer at stemme på. Jeg synes, at de unge kandidater har haft en utrolig god valgkamp. Og på den anden side, jamen, så er de velkendte ansigter blandt politikerne, men de har ikke ændret stil så meget. Altså det, jeg sætter min lid til, er det, man har sagt, man ønsker at arbejde for inden for det sociale område. Så det sætter jeg min lid til vil blive indfriet. Jamen det er alle tiltag og indsatser, der vedrører børn og unge, lige så vel som de ting, der bliver sagt for at forbedre den trafikale situation i Diskobugten. Så det er sådan nogle ting, som jeg synes vil være vigtige, at man tog fat på. Nu har vi været i Asia, og vi må altså stadigvæk vente på resultatet fra Sisimiut. Så vi genudsender indslaget fra Qaqortoq, som er blevet set tidligere, og derfor er der ingen tolkning på det. Uakuitan pissit aqivinaqqarnissaneriutivaasooram angattanna mittarfi partinaleqqap qinaqqusaanermat eqqartigai tungavigivatta ilinniartut aama puuarneqingillat sammisassat ilinniartut sammisassaa ilinniartorporussuu sammisassaqingikkin soorunam ussannartum арлаатиу саатарнери пинаваасаар тиккусуккаани сулиффиссат аама таакартунеқарпут тас сулиффиссақарн соорулам пингаартиппаа анникиппаллаариаккуа сулиффиссақарна ангалланниккут аариусартуарниссааник қинерсиартортут норпаасутеқартут партиисорлеқ илуарсииссоқарсинаанерсоқ аперинеқарамик акиссутаа ассигингиллат ва таман оқаатиисинаангкалларпа aqiffiineqan sinnaaput so qinneqqusarti pivisum oqalittuguni илаатиумиттарфиссуан акисоосуан тааюппут кисиапартинналеққакку ассеққиссақаттарпаат инуяқатигин акикиннерпаа ааллавигалууммиттарпилаатиқас илинниартунут самисасеқартитинерулерниссақ сулипписеқартитинерулерниссарлу партиилерсуутааяқарсуинеқингиллат иммаа партиилерсуоқ паллаарнат сулеқатигииллуарсинаагин таан ангисиннаанериваа
kuitaani qinaqqusaatoqarmat neriorsuutitsuut qinigaafimmi uani piusungorsinnaasorinneraat qinarsiartortut aama apeqqutеқарфигаагут Ukin qaninnerna minersidivinnissaaq pingaarnerpaawa suliasnaamasteqqaarlii naminersidivinnis ata atitisertintinaqarsinnaa Sharmittaq eqqartarpaa piisungungila ata ima naminersunnerilaq Kingillam qinaqqusaaatiinaqarniku aammittaq аммасса таа соонамнерингера акисақартинеқангит қинаққусааратигинеқақаттаарту ассеққиссорису амарта unnuk mannatas politik eqqartortoruussuar maanil stået politikens tegn. Og lad os lige høre vores valgobservatører, hvornår de startede med at være politisk interesserede. Sten Lund? Jamen, siden jeg var barn, har jeg sådan set fulgt med, selvom det ikke var nogen bestemt parti eller noget, jeg holdt øje med, men jeg er nok blevet lidt påvirket af min mor, som beskæftigede sig meget med foreningsarbejde. Altså, vi boede jo sådan set midt i byen, så derfor så kunne man i Qaqortoq se, hver gang der var røre et eller andet sted. Og der har selvfølgelig været mange sammenkomster og mange debatter også, som jeg har lyttet til. Vi havde også en skolelærer i folkeskolen, som blandt andet underviste os om det kinesiske måde at styre tingene på. Og der tænkte jeg, hold da op, altså der er forskellige måder at tænke på og også styre samfund på. Men da man begyndte at diskutere hjemmestyre, og i processen frem mod indførelse af hjemmestyret, jamen der var jeg efterhånden fået bedre forståelse for, hvordan og hvorledes man sagtens kunne være uenig og alligevel have en god tone med hinanden. Og allerede på daværende tidspunkt, der kunne jeg jo se, at begge parter sådan set havde nogle gode budskaber på, hvordan og hvorledes tingene skulle gribes an. Men altså, jeg har jo i rigtig mange år fulgt med i samfundsforholdene, og jeg har da også studeret samfundsforhold. Under mit studie har jeg selvfølgelig også beskæftiget mig med de her ting. Magdalena Balsen. C.F. Olsen snakker du om, ja. Han var også meget kendt dengang. Vi lyttede meget til ham, for der var jo ikke rigtig nogen andre medier på det tidspunkt. Det var før, det var der min spire til interesse for politik begyndte at blomstre. Og jeg var jo også med til nogle græsrodsbevægelser, små arbejdsgrupper, før Siumut blev dannet. Ja, der var jeg allerede interesseret i politik, så du har været interesseret i politik i rigtig, rigtig mange år. Men også som ansat må det have været, som embedsmand må det også have været spændende at skulle omformulere de her retningslinjer, som politikerne besluttede, at der skulle udformes og implementere det i virkeligheden. Ja, det her transition med, at det skulle implementeres ud af virkeligheden, og hvad det var for nogle retninger, og hvilke omveje de så ville gå, og hvordan retningerne kunne skifte, så
kan det altså også være meget spændende at vide, hvilken vej vi skal hen. Tror du, der er noget om det, med at man kan sidde for længe, og at man bliver korrumperet af magten? Altså, det er jeg ikke så helt enig i, fordi alt det her med at samarbejde, så kan jeg jo se, hvor vigtigt det er. Det er utroligt vigtigt at vide, hvad målsætningerne er hos naalakkersuisut. Og man kan også mærke, hvor modige de er. Nogle af de ting, Aqalunga, Moses, da han var naalakkersuisut, så var der på det tidspunkt den økonomiske situation i Grønland meget, meget vanskelig. Og så kan jeg huske, at han var inde at sige omkring de sociale ydelser, der er, så må vi jo gå ind og kigge på, hvem det er, der får penge generelt, og så kigge på, hvem det er, der får de fleste, og så gå hen og sige, jamen, så må vi jo cutte der, hvor der er mest penge at hente, og det er jo derved, at vi fik indført, at pensionen blev til. Og jeg kan huske, at han sagde, at det gør ikke noget. Det skal bare indføres. Det er lige meget, om jeg bliver valgt ind igen. Gubik, altså Rutlisat, du er jo også efterkommer af disse. Ja, det er også nogle af de ømme punkter, man ikke kan komme udenom. Og ja, der var der allerede spire til en masse politisk interesse. Der er også omkring nogle historiske vendinger, kommunisme og sociale anliggender, ja. Men altså din interesse, hvordan kan du huske, hvor det var, det virkelig blev vagt til at have interesse for politik? Allerede da jeg var ganske ung, vidste jeg. Altså det her med at blive politiker, det er noget helt andet. Den har jeg egentlig ikke rigtig interesseret mig for, men også under min uddannelse. De forskellige systemer, også de områder, der har med samfundet at gøre. Og også ikke mindst den globale verden, og hvordan vi interagerer lande imellem. Og så også selvfølgelig også den uddannelse og det arbejde, jeg udførte. Det har altså virkelig vakt min interesse for, hvordan forholdene er i andre lande, og hvordan er det, vi kan sammenligne os, hvordan er de lever, og hvordan er levevilkårene hos dem, og hvordan lever vi at kunne sammenligne mod. Og jeg har også selv været med til at arbejde inden for oprindelige folks områder, og der kan man selvfølgelig også tænke på, at der er mange vilkår, der kan være lidt genkendelige, også hos vores folk. Når vi skal til at vise dog uofficielle resultater og tal. Altså Rosenborg, hvad med din interesse for politik? Jamen det er ikke direkte politik, jeg har interesseret mig i. Det jeg har mest været interesseret i, det er, hvordan man opfører sig i politikkens navn. Hvordan man fremtræder. Men ikke direkte politisk interesse. Men jo, måske er jeg interesseret i politik, men altså, hvordan man brander sig selv, det følger jeg meget mere i. Ja, og nu har vi mulighed for at se de tal, der også er officielt godkendte. Ja, de er blevet godkendt. Ja, Siumut er stemt ind med 878, med en lille bitte tilbagegang. Inuit Ataqatigiit 567 med 11% tilbagegang. Demokraterne 539 med 8,7% fremgangen. Partiet Naleraq 532 stemmer med en tilbagegang på 1,3%. Atassut 154 stemmer, 1% fremgang. Nunaat Qitornaa 96 stemmer, 3,4% fremgang.
Og Samarbejdspartiet fik vi også set, og her kan vi se, at den person, der har været borgmester i Sisimiut de fleste år, den enkelt kandidat, der har fået flest stemmer med 331, Herman Bertelsen. Hvad viser de her tal, Sten? Ja, Sisimiut har stemt på de Sisimiut-myter, Herman Bertelsen, Hans Enoksen og Erik Jensen er de tre eller der har fået flest stemmer, og Randi har fået færre stemmer i forhold til Nivi Olsen. De, der har været mest fremtrædende, og de, der har været allermest fremme i Sisimiut, de er altså også blevet valgt. De har altså også fået flest stemmer. Ja, og nu skal vi til at se de nationale tal, det samlede nationale tal. Det bliver spændende at se, hvordan tallene ser ud. Altså, så vi kan se, sådan som vi kan se det, så er der to store partier, som hver især har fået over 7.000 stemmer. Siumut er førende med 7.959 stemmer. Inuit Ataqatigiit 7.478 stemmer. Demokraterne 5.712. Partiet Naleaq 3.931, Atassut 1.730, Samarbejdspartiet 1193, og nu der Redonrad havde fået 1002. Hvorfor har de lagt der, som de har gjort, Sten? Jamen, det har jo været det der afspejler fakta. Man kan se, at der har været nogen tilbagegang. Demokraterne er gået frem. Vi har jo set, at demokraterne er blevet bemærket meget langs kysten, og de har fået flere stemmer. Og partiet Naleaq er også gået en lille smule frem med 1,8%. Atassut er gået tilbage. Samarbejdspartiet og Nunaat Qitornai har fået flere stemmer end først antaget. Og det er selvfølgelig spændende at se. Vi har jo hele tiden sagt, at der har været 165 stemmers forskel mellem de to største partier, men nu kan vi jo se, at det er over 500 forskel. Men måske vi kan gå ind og kigge på de enkelte kandidater senere hen, selvom vi ikke kan sætte navne på den, måske ikke til fulde, men lad os prøve at se, hvor mange mandater de kan få ind. Det kan vi se her. Og der kan vi se Inuit Ataqatigiit, hvis vi tæller, hvor mange der er, det er 8. Demokraterne har mulighed for at få 6 mandater. Partiet Naleaq 4. 1 fra Nunaat Qitornai, 1 fra Atassut, og Samarbejdspartiet 1, og Siumut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det er sådan, de kommer til at stå med de forskellige mandater. Og tillykke til jer. Og det er det, jeg har sagt hele aftenen. Der er nødt til at være samarbejde på tværs, uanset hvem der sætter sig i førersædet. Så her i aften er der jo en mulighed for, at de, der har været i koalition, også kan komme til at sidde i koalition. Men altså, det kommer an på, hvad det er for nogle værdier, de så vil prioritere. Tak til jer. Tak i lige måde. Tak til jer også. Det er lige ved at være tidlig morgen, og så er vi så endelig færdige. Ja, vi vil meget gerne sige tak
herfra. Ja, det bliver spændende, hvordan det hele kommer til at forløbe sig. Tusind tak for i aften. Tak for en lang aften. Tak fordi I vil være med og deltage og være sammen med os her. Og nu skal vi til at have partilederne. Der 18 og 13. Så var der ja, i forhold til systemet. Nå, okay. Ja, de der planer om det, så ikke noget om det var, om det virkelig var det faktisk for ham, men efter at de er taget fra systemet, var det også systemet. Noget ved til det, at det begyndte at annoncere. Nu får vi lige nogle overslag på, at man synes, det er og så skærm, og så sagde de, nå, det er de officielle, det er lige blevet til, det er de officielle. Og så er det de her mandater, hvor de tal, og så hvem var størst? Ud af det 20 i det med Franken, og Signe Leroy, Sommerfrøjs, Tässä patsiisiultaa kiisämme okalokatiisinnaangorpagut ukua kisittiskingulliit saqqummormata pilluaratsi tamassi tillykke til alle sammen. Kim Kielsen. Kim Kielsen. Naalakkersuisungortitsinniartussangorput. Det er vist dig, der skal tage teten i forhold til at indlede forhandlinger omkring naalakkersuisungoperation. Hvordan har du det? Jamen, allerførst, så vil jeg selvfølgelig gerne ønske tillykke til alle vælgerne for at have deltaget på denne demokratiets dag. Det skal vi være stolte over. Og selvfølgelig vil vi også sige mange tak til alle, der har hjulpet Siumut og også været kandidater og skubbet på og gjort ved. Dem vil vi også gerne sige tak til. Og det næste, det er så at indbyde alle partierne, som jeg er åbne over for at indlede nogle forhandlinger. Nu har vi siddet et par timer herude i baglokalet og ventet, og jeg har så lovet, at jeg i løbet af i morgen vil kontakte de enkelte partier. Altså, selvom der har været tilbagegang for de to store partier, hvad er så grunden til, at Siumut stadigvæk er det største parti? Altså, jeg må jo sige, at Siumuts vælgere er jo meget stabile. Og vi ved jo, at enkelte kandidater eller folkevalgte, som er flyttet til andre partier, indimellem tager deres vælgere med. Men det skal vi også respektere.
Jeg synes jo sådan set, at vi kan sige, at nu har vi spredt os så meget, vi nu kan. Kim Kielsen er medlem af Siumut, og vi kan også sige, at andre Siumut-folkevalgte har fået høj stemmetal. Så Olsvig, I har jo også fået et meget fint valg, men I er alligevel ikke nået op på førstepladsen. Selvfølgelig er det ærgerligt. Men selvfølgelig vil jeg også stadigvæk gerne sige mange tak til en rigtig god valgkamp. Og jeg vil også gerne sige, at det har været en valgkamp, hvor vi har opnået en masse gode ting. Vi har taget udgangspunkt i en værdidebat, og vi har sagt, at alle skal være, der skal være plads til alle, vi skal være rummelige, og der er plads til alle. Det har vi sagt fra vores parti. Og de klare budskaber, vi er kommet med, har åbenbart passet godt til vælgerne. Men uanset hvad, så er der kommet nye partier. Selvfølgelig havde vi håbet på, at vi kunne have fremvist et meget bedre valg, men vi bliver nødt til at respektere vælgernes dom. Er det fordi, at man ikke kan genkende jeres værdier, eller hvad? Altså, jeg kan jo se, at vælgerne også, og også andre partier også, har deres værdier, de gerne vil... De har brugt en masse krudt på at fremføre. Men jeg synes sådan set, at vi har opført os meget pænt, og også har ført en super valgkamp, og den tone og den måde, vi opfører os på, vil vi fortsætte med. Vi ved jo, at vi har en masse vælgere i Nuuk, men vi har også en masse vælgere også ude på kysten, men det har demokraterne også. Men altså, vi må jo indse, at demokraterne har taget noget fra os. Vi plejer at være en stor IA-højborg her i Nuuk. Nu er det demokraterne. Demokraternes Randi Vestergaard Evalsen, hvordan har du det? Jamen, vi er rigtig glade for at have fået det her markant fremgang for vores parti. Det er vi utrolig taknemmelige overfor. Hvad tror du er årsagen til jeres fremgang? Jeg tror, en af grundene er, at vi har været klare i mailet i forhold til de budskaber, vi er kommet med, lige så vel som vi også har talt utvetydigt om, at man bliver nødt til at sætte et langsigtet mål. Lige så vel som vi også har brugt meget krudt på at sige, at vi ikke har været tilfredse med de tidligere styre, der har været. Men vi har også holdt fast i, at den liberale linje er den, vi bliver nødt til at gå af, og at vi skal løfte i flok. Og det tror jeg sådan set er det, der har givet os markant fremgang. Baktin eller Rak, I har også fået fremgang. Tillykke. Hvordan har du det, Hans Enoksen? Jamen, det er rigtig dejligt. Altså, især fra Danmarks Radio og fra forskellige medier har vi fået skudt en masse ting i skoene, især i forhold til vores politiske budskaber om selvstændighed og uafhængighed. Men på den anden side, så har det jo sådan set passet vælgerne, så vidt vi kan se. Kan I finde nogen at samarbejde med? Jamen, jeg er ikke i tvivl om, at vi sagtens kan samarbejde med andre partier. Og når vi har indgået et samarbejde i Naalakkersuisut, jamen, så har vi også kunne vise, at vi kunne opnå resultater. Så vi har vist, at vi kan løfte der, hvor det er nødvendigt. Altså, og vi skal også huske på, at vi har en bedre og bedre økonomi, og det kan kun blive styrket for fremtiden. Formand for Atassut, som er i Maniitsoq, vi har der på en telefonlinje. Hvad føler I i Atassut med hensyn til valget her? Jamen, det er rigtig glædeligt. Og jeg vil selvfølgelig også sige tillykke til de andre partiledere. Jeg forstod desværre ikke, hvad Sisimiut-resultatet blev, fordi jeg var faldet lidt i søvn på sofaen her. Altså de sidste par år, der er Atassut jo skrumpet mere og mere ind. Hvordan har du det så her i nat?
Jamen, vi havde sådan set mere eller mindre forventet, at vi mindst fik én folkevalgt af Dasut i Inatsisartut. Men måske er der mulighed for, at vi får 2 mandater ind. Og selvom at vi mistede vores Adasut-medlem, som gik over til Siumut, så må vi alligevel klappe hinanden lidt på skuldrene i forhold til, at vi måtte starte fra 0 og arbejde os op igen. Så jeg synes sådan set, det er et meget fint resultat, og det var også det samme, vi så ved kommunevalget. Altså, det har været rigtig sjovt at være med, og også glædeligt. Tillykke til jer. Jamen, mange tak. Michael Rosing, illit massakoqanoripit, massakoqissa qasuvunga, kisianni tässä ajungeqaanga. Marsi isikkangani partirpu pilersinneqarpoq. Og der var inukittunguulluta suleruissuarnikuuvunga taamaattumik nuannaaqaangut angusaqarnitsinna. Tässä pinerneqartup ataatip sumu atornissaeqqarsaatignikugissio soorunalimi soorunami imattut pilersaaruteqangilangut naalakkarsuusooqatigini ilaalernissatsinu kisianni ammavungun aamma pingaarteqaarput oqallinnerup ajungittu tungaanu saatinnissaa sulissutigissallungu aamma sulissutigeruusullutigu арлаатигут аалианги сунгортинеқассангалуаруит тааваққану пиумасеқассангалуарпит натуара тасса уут таперсерсуисуттут инисиккусуннерувгут наалаккарсуисооқатигинни илангорниссамут санерааниллута таперсерсуисуту инисиккусуннеруйуссуувгут тасса таанна киссаатигинерпааварпут. Vitsusquyakutsoq. I har også et helt nyt parti. Hvordan har du det her i aften? Jamen først vil jeg gerne sige tak til vælgerne, der har sat deres stemme på Nunatta Ridongnai. De sidste 6 ugers valgkamp har vi været omkring mange forskellige ting, og det er gået hurtigt, og det er gået stærkt. Og det måske har der også været en masse mærkelige beskyldninger og negative spådomme i forhold til, hvordan vores lille nye parti skulle stå. Så derfor så må jeg sige, at jeg ikke kan sætte en finger på, at det er... Jeg mener sådan set, at vi har fået et rigtig godt resultat, og vi er også taknemmelige over, at vi får mulighed for at få et medlem i Inatsisartut, og vi vil selvfølgelig også ønske tillykke til Adasut for det gode valg, de har haft. Fordi det handler jo om, at andre måske også har været lydhøre over for de budskaber, vi er kommet med. Så det er vi også glade for, den opbakning, der har været. Kim Kielsen, hvad har du tænkt dig at gøre fra i morgen? Jamen, vi har sådan set siddet herude bagved og aftalt slagets gang. Nu skal vi slappe lidt af og hvile os, og så går vi i gang med de politiske forhandlinger, og det bliver også spændende at gå ind i den proces. Hvilke vilkår skal vi leve under de næste 4 år på den valgperiode, vi står foran? Jamen, det handler om et stabilt politisk styre, lige så vel som vi også skal udvikle inden for forskellige områder inden for samfundet, som vi også har sagt, så skal vi have højnet uddannelsesniveauet, og vi har forskellige udfordringer i forhold til at få forbedret økonomien, og i forhold til lufthavnsbyggeri, som vi har fundet vigtigt at snakke om, jamen det er selvfølgelig sådan nogle ting, som vi vil stille krav om, lige så vel som fiskeriområdet og en ny fiskerilov også bliver et vigtigt element i en eventuel kommende koalition.
Altså hvis I bliver tunge på vægtskålen i forhold til at blive udslagsgivende for en naalakkersuisut-koalition, hvordan vil du så stå? Vi må lige afvente forhandlingerne og se, hvad det er, der kommer i spil, fordi vi har jo også visse ting, vi skal forholde os til i forhold til vores partiprogram og de budskaber, vi har. Og selvom vi har mange forskellige budskaber fra de forskellige partier, så er det klart, at vi har en masse ting, vi kan finde sammen omkring, men lad os nu lige afvente de her forhandlinger, inden vi begynder at snakke om, hvordan og hvorledes vi skal gøre det. Selvfølgelig, selvom vi kun har fået en enkelt folkevalgt ind, så er det jo klart, at vi skal til at sætte os ned og finpudse vores ting. Altså, hvad havde I forventet af folkevalgte mandater? Altså, det har været rigtig svært at spå om og gætte sig frem til, hvad vi ville opnå med et helt nyt parti. Og her til aften, hvor jeg har fået nærstuderet stemmeafgivningerne, så er det jo også spændende, og det har været spændende i aften også at se, hvordan det skred frem. Fordi for os i det helt nyt parti, så har det været svært at gætte sig til, hvilken position vi egentlig skulle have. Men altså, når vi har et resultat, så giver det jo også noget fred over lejren. Randi Evaldsen, I har jo været med i naalakkersuisut-koalition. Kan man regne med, at I vil være med igen i naalakkersuisut-koalition? Jamen, i dag har jeg nævnt flere gange, at det er et spørgsmål om vi kan blive imødekommet på de krav, vi gerne vil stille. Fordi det handler om, at vi ønsker at for eksempel at sænke selskabsskatten. Altså vi har flere budskaber, flere krav, som vi ikke kan fravige. Og hvis man kan imødekomme dem, jamen så er vi jo klar. Kim, hvordan ser du på de krav, der bliver stillet fra demokraternes side? Jamen altså, det må vi jo snakke os til rette omkring. Hans Enoksen, er du klar til at gå ind i en naalakkersuisut-koalition? Jamen, vi har jo erfaring, og vi kender vores land. Vi har en god kontakt og bred kontakt med vælgerne og med befolkningen, så selvfølgelig er vi klar til at gå ind i en snak om de her ting. I forhold til naalakkersuisut-området, hvor du sad på fiskeriet, så blev du flyttet til et andet område ved sidste valgperiode. Har du mod på at gøre det igen? Altså, vi er meget interesserede i fiskeriloven og den udformning, det skal have. Og det, som vi har fundet vigtigt, det er, at vi har ønsket at følge tæt den udvikling, der var under debatterne og under første og anden behandling af fiskeriloven, det der blev foreslået. Så selvom jeg flyttede til et andet naalakkersuisut-område, så har jeg stadigvæk holdt tæt øje med, hvordan processerne gik omkring fiskeriloven. Vi har jo ikke haft nogen samarbejdsproblemer på nogen måde. Vi har stået meget solidt i den naalakkersuisut-koalition. Sara Olsvig, hvad siger din erfaring i forhold til, om I er klar til at indgå i en naalakkersuisut-koalition? Jamen, det kommer jo helt an på, om man vil lytte til os i en politisk forhandling. Det, der er vigtigst for os, er at holde øje med, at vi får en fiskerilov, der ikke kommer til at gå ud over vores hovedindtægt, altså fiskeriindtægterne. Det er utrolig vigtigt for Inuit Ataqatigiit at holde fast i det. Men nu starter de politiske forhandlinger, så vi kan kun glæde os frem til, at vi vil blive inviteret til en drøftelse, og det kommer så an på, hvad det er, vi kan mødes omkring. Men landets økonomi skal vi passe på, ikke begynder at gå den forkerte vej. Hvad vil I kræve, så frem da I kom i spil til en naalakkersuisut-koalition? Hvilke krav vil I have? Altså, jeg ønsker ikke at føre politiske forhandlinger via medierne her, men det handler jo selvfølgelig meget
om stabilitet, hvad vi ikke har set de sidste par år. Det skal vi have hånd om. Og det, der er centralt, det er også, at det ikke er de nye ting, vi vil sætte gang i, ikke går ud over økonomien. Men vi har også en masse udfordringer i forhold til ulighed. Og jeg håber da også, at og kan se løsningsmuligheder for, hvordan vi kan lette hverdagslivet og vilkårene for befolkningen. Og vi er jo et venstreorienteret parti, så det er borgerne, vi tager udgangspunkt i, og som vi finder de vigtigste at tage hensyn til. Sivert, kan du høre os? Ja. Hvis I skulle blive inviteret til Naalakkersuisut-koalition, hvad vil I så sige ja til? Jamen, det kommer der helt an på, hvad der er for nogle tilbud, vi vil få fra det ledende parti. Vi har jo lidt erfaring med at være i Naalakkersuisut, men det er klart, at når vi snakker fiskerilov, så synes jeg, det er vigtigt at sige, at man så vidt muligt kan opnå 100% enighed i forhold til, hvordan og hvorledes man skal lancere en ny forslag til fiskerilov. Det har vi oplevet helt tilbage i 90'erne, hvor man var enige om alle kommaer. Men altså ydermere så handler det jo om, at man er i fuld forståelse med hinanden. Og hvis det er, at man inviterer os til samarbejde, og hvis man ønsker, at vi skal være med i en koalition, jamen så skal vi jo selvfølgelig nok gøre det. Lige til allersidst, Michael Rosing. Det her ene mandat, det er lidt svært at Adatsimik Ringaraqbusi. Oqarerbuti tassa Naalakkersuisuqatiin peqataarusuppallaarnassi kisianne sunniuteqarniaruit som støtteparti. Der var qannu iliortariaqassavit. Dansk politik, der er det jo en tradition for, at man det, der hedder mindretalsregering. Danmarkin pissut rivieraanni ikinnerussuteqarluti Naalakkersuisuqatigi takusarnikuagu ingertaqatigittu. Taava soorlu taamatu pisoqassagaluarpa nunatsinni taava uu tapersersuisutut isumalluutigineqarsinnaavugut aama unaqinersinnaavaqpu soorlu sammisammut angerluta imalunni angernata. Assersuutigalugu mittarfiliornissam tungassut mittarfiliornissam tungatillungu siammasissumik isumaqatigissuteqarsinnaani taanna silatusaarnerus sinnaasutu isigivarput. Vil du kunne støtte sådan en regering med Siumut i spidsen? Tässä siuttutut inissipata ismaqatininniarnernerullu ааллартиппата исмеэккатинниарниа ааллартиппата тааваққарну иниссисимассавит тааса уанганамминеерлунга имаалиаллан оқааннарсиннаангилага аап сиумуккормиуну ангиссунга кися имаастнаа инуа тақатиккун қаниннерулаартунга. Valgaften er ved at være slut. Nu skal vi jo så vente spændt på de politiske forhandlinger. Tak for i aften, og rigtig gode politiske forhandlinger. Stine, vi skal til at afslutte en lang aften. Til seerne og til lytterne på radioen, tak for at I var med. Ha' en rigtig god nat. Morgen. Kør. Så er man lidt mat i knæene, ikke?